I dag leder jeg jo efter magiske øjeblikke, og det at skabe lykkefølelse hos andre. Og det er altså et magisk øjeblik. For 10 minutter siden, da jeg gik ind af en dør, var intet hvidt, ikke et snefnug. 10 minutter efter ser det sådan her ud. Og jeg kan sige, at jeg har mødt så mange skønne mennesker, og jeg har ikke gjort andet end at smile i dag. Og jeg tænker på hver eneste snefnug som et lykkebringende øjeblik.